Velkommen til Mikkel og Jonathan kommer til at se en vildt, og vi skal lave smoothie. Og jordbær. Nu skal vi skrælle det der grønne af jordbærne. Du skal ikke spise dem. Nej. Ja, jeg tager den her. Så gør man. Nå, så skal vi. Sådan. Nå ja, skrællerne skal dernede. Nå ja, man skal lige åbne her. Hvad med det? Så du er en lus. Det smager godt. No. What? Prøv lige at se den her. Jeg våger næsten ikke at gøre det her. Hvad er det her? Se, det er en pik. En skoen pik. Det er en pik. En dejlig lille en. Så er det banantid. Det er bare hen til alt det andet skrald. Her Mikkel, du er skrald. Fordi Mikkel ikke har noget nu, lige nu at lave, så tager jeg lige noget chokolade. Eller sgu lidt væske i. Så skal jeg lige op på bordet. Nej, du skal det her i. Ja, det ved jeg. Så er jeg nede her. Ja, du skal ikke bukke det på. Og så er det musiktid. Far, hold den inde. Nej, ja godt. Så har du lært noget i dag. Du får den mindste. Det smager af banan. Det er virkelig godt. Ja. Overskæg er altid godt.